Det gør man der. Nej, det er ikke sikkert, der er strøm på. Oliver? Ja. Hvad er det der for en? Hvad er det for en, den der? Indolux. Electrolux, ja, det er nemlig rigtigt. Må jeg godt se Emile? Prøv at se den her. Ja. Den der, kan du se, hvad er det for en, den der? Der er også Emile. Nej, hvad er det for en? Kan du se, hvad der står på den? Det kan jeg ikke huske. Jo, prøv at se der. Hvad står der? Det kan jeg ikke huske. Jo, prøv at kigge, hvad står der? Siemens. Ja, det er en Siemens, ja. Ja. Det er rigtigt. Kan du slukke for den igen? Ja. Og hvad så den der? Hvad er det for en? Den der? Det kan jeg ikke huske. Indolux. Electrolux, ja. Hvad er det nummer? Prøv at se den her, han. Prøv at se den her. Hvad er det? Den der, hvad er det for en? Det er en AG. Det er nemlig en AG, ja. Ja. Det er rigtigt. Må jeg prøve at trække i en? Ind i den, det kan du ikke. Hvorfor? Prøv at se den her over. Ja. Den der. Ja. Kan du se, hvad er det for en, den der? Det, Den der. Prøv at se den der. Hvad er det for en? det er også en Indolux. Det er også en Det er Electrolux. en AG. Lad os se. Den her. Prøv at se den her. Ja. Hvad er det der for en, siger du? Der er også en AG. Det er nemlig også en AG, ja. Ja. Og kan du se? Nej, må jeg gerne se den der? Hvad var det for en, den der? Du er en AG også. Det var også en AG, ja.